Mit navn er Martin, og jeg vil gerne igennem Produktexpertens instruktionsvideo til Dalo TK Strike system. Når du har købt et system, så har du to veste. Du har to transmitters. Du har en receiver. Du har en charger. Og du har en software. Sokkerne kører du for sig selv senere. Men du skal bruge det lidt, så det beholder jeg. Du har en computer, og du har installeret software nu. Det du gør, det er, at du tager din receiver. Den sætter du ind i din USB-port. Sådan der. Og så starter du softwaren. Softwaren hedder TrueScore. Sådan der. Imens der lige starter op, så kan vi se her, hvis vi starter transmitteren, så er der et lille hul her. Og det bruger man simpelthen, når man skal lade dem op. Der man sætter chargeren ind i, sætter den i stikkontakten, og når den så er lidt så grønt, i stedet for rødt, så er den fuldt opladt. Udover det, hvis vi lige kigger på transmitteren med det samme, så er der nogle små kontakter hernede. Det er der, man tænder og slukker på. Det er vigtigt, det er, at man ikke knækker den. Knækker man den, er der ingen garanti. Men hvis vi går på computeren igen, så kan vi se nu, at softwaren er startet. Så gør vi går ind i det, der hedder Judge Control. Og det der så er vigtigt for os, det er at kontrollere, at vores ID, der står på transmitteren, er svaret til, det står på skærmen. Og der skriver vi begge to ind. Det har jeg så allerede gjort nu, så det vi gør nu, det er, at vi tænder transmittersne. Men lige rykker den derovre, så begynder den at blinke. Og der kan man selvfølgelig få begge to. Man er nødt til at sætte to på i gang. Man kan ikke nøjes med en. Sådan der. Og så går vi op og så trykker på Reset. Sådan der. Så sætter vi sådan på nu. Så ser vi OK. Så kan vi se heroppe, at nu den kommer på heroppe. Grunden til, at den lyser orange der, eller gult, det er simpelthen fordi sensoren ikke sidder i vest nu. Så det vi gør nu, det er, at vi tager vores veste og sætter dem i. Så skal vi bare lige finde ud af, hvem der var rød og blå, men det kan gå hurtigt her. Blå, det var 58. Så tager vi og sætter den ene i røde. Og det kan man simpelthen bare ved at klikke den ind i, som man kender for alt muligt andet i ting. Og så gemmer man den ned igen. Sådan, og så kan vi se her, at den første, den røde, den er poppet på. Så gør jeg det samme med den blå. Sådan der. Så den ind bag. Sådan der. Så er begge veste låst. Så hvis vi kigger heroppe nu, så står der nu, at det hele er på. Men så står der stadig en ting her. Der står, det er ikke klart. Og det er simpelthen fordi, vi ikke har sat en kamp op endnu. For at gøre det, så går vi ind i det, der hedder Ring Manager. Så kan vi simpelthen sige, jamen, hvad skal konkurrencen hedde? Jamen, er det solrød klubmesterskab? Eller er det noget andet? Hvilken vægtkategori er det? Hvad kampnummer er det? Og hvem er det, der kæmper? Udover det kan vi også sætte flag på. Vi kan sige, at det kan være Danmark mod Sverige. Og så kan vi også herover indstille, hvor mange runder skal vi køre. Skal vi køre en runde? Skal vi køre to runder? Hvor lang tid skal runden være? Og hvor lang tid, vil man sige, pause skal der være med hver runde. Det vil sige, at vi kører 2 runder og 2 minutter. Med 30 sekunders pause. Så siger vi OK. Og lige pludselig, så kommer det helt frem. Danmark mod Sverige. Lennart mod Philip. Så for at lige kontrollere, at vi har forbindelse mellem vestene og sokkerne, så siger vi det, der hedder en hardware test. Nu trykker hardware. Og så har vi så bruger sokkerne. Så kan vi tage vesten. Så tager vi lige en sok på. Og det vi så kontrollerer nu, det er, at der er udslag, når vi prøver at slå. Så hvis vi kigger på skærmen, så står jeg på den, og der kommer et udslag. Sådan der. Og det kontrollerer man selvfølgelig lige begge veste. Så vi tager også lige den blå. Vi slår på den. Og der kommer et udslag også. Sådan der. Okay. Så har vi en anden ting, vi lige skal kontrollere inden der. Alt afhængig af, hvilken vægtklasse man er i. Så når man får manualen, så her bagpå, så står der, om det er senior, om det er junior, om det er herre eller dame. Og så står der så et eller andet level. Det er, hvor hårdt man skal sparke for at score point. Hvis man så går ind i Judge Control, så er der en her, der hedder Hogo Threshold. Hvis du trykker for eksempel 30 ind, så skal du kun ramme med 30 styrke. Det kommer også til at stå heroppe. Nu er vi faktisk klar, så nu søger vi bare, når Philip og Lennart gemmer, så siger vi Start Round. Og kampen er hermed i gang. Så kan vi, hvis vi nu siger, at det er to der kæmper, så kan man slå, selvom den er god nok, og der er registreret et point. Og så kæmper man bare, lad systemet registrere pointene. Når man så har været igennem, og det bliver pause,
kan vi snyde lidt her. Kan vi sige end round, så går den i gang. Når pausen så er færdig, og den er taget ned her for 30, så skal man trykke på startrunden igen. Den starter ikke sig selv, det er der en, der skal gøre. Ellers så er det bare at kæmpe videre, og så er det bare god kamp. Tak for den gang.